Rektor Brian Bech Nielsen stod klar med beskyttelsen. Ja, velkommen til. Tak for det. Da forsknings- og uddannelsesminister Esben Lunde Larsen den 1. februar aflagde visit på Aarhus Universitet. Indenfor havde ministeren dog hverken brug for paraply eller andre afværgeforanstaltninger mod et eventuelt universitetspolitisk uvær. Rektor stod nemlig straks fast, hvad dagen skulle handle om. Intentionen i dag, det er ikke at høre om brok, om finanslov eller noget som helst den stil. Vi vil meget hellere fortælle om, hvad det er, vi ser af spændende ting fremadrettet. Og en af de spændende ting, ministeren straks fik med fra besøget på AU, var mødet med Camilla Sommer Thomsen og Line Mølvang Villadsen. De to studerende fra statskundskab er med til at arrangere det prestigefyldte Aarhus Symposium. En årlig event, der knytter bånd mellem studerende og topledere fra erhvervslivet. Så vi har en rigtig stor interesse for de studerende, og det er økonomistuderende, det er HR-studerende, det er også statskundskabsstuderende. Og den teologiuddannede minister, ja, han var ikke sen til at drage konklusionen over, hvorfor hverken han eller rektor nogensinde havde været indbudt som talere ved et Aarhus Symposium. Og Brian, vi kan jo konstatere, at vi er hverken de helt store eller de skæve, siden vi ikke har været inviteret til at tale dig, Brian. Derefter fik ministeren en lynrundvisning på egen anno, hvor helt nyt videnskabeligt udstyr blandt andet giver forskerne mulighed for at se direkte billeder af enkelte nanopartikler. På det nye instrument, der ser det tilsvaret sådan her ud. Der kan nærmest decideret se de enkelte søjler af atomerne. Og det her er altså den samme prøve, præcis den samme prøve. På ministerens måske lidt drilske spørgsmål om, hvorvidt nano fortsat blot er et hyped buzzword, kunne et par af centrets ledende forskere forsikre. Det er kommet for at blive, og det er helt sikkert både inden for lægevidenskaben og også inden for materialforskningen. Helt essentielt at forstå tingene ned på. Ja. Og der er også masser af tidsskrifter, kan man sige, videnskabelige tidsskrifter, som nu bare hedder noget med nano, og de forsvinder ikke. Ministeren var særlig glad for at høre de studerende fortælle, hvor erhvervsrettet nanoscience er, for som han konstaterede, så opdager I jo også, hvornår I skal ud af det igen, så I ikke ender som de helt store nørder. Ud og bruge det. Og Esben Lunde Larsen, ja, han tog også noget med fra Aarhus Universitet, han kunne bruge. Som altid er jeg imponeret over, hvad der foregår på universitetet, både i forhold til det mindset, ledelsen har i at omsætte de udfordringer, der er i uddannelsessektoren, men jo også i praksis hos de undervisere, hos de studerende, vi har mødt, og se, hvad kan man, hvad formår man, og hvordan evner man at løfte. Så der er en fremtid for Aarhus Universitet? Jeg regner med, at der er en fremtid for Aarhus Universitet. Jeg er faktisk ret tryg ved, at der er en fremtid for Aarhus Universitet.